Bjarke Ravnø, og jeg er nyvalgt formand for Nyt Centrum. I Nyt Centrum der sætter vi fokus på sådan, de menneskelige behov, og at danskerne trives godt og kan leve i ro og harmoni side om side. Den her video den vil vi bruge til at fortælle nogle af vores fokuspunkter, og hvorfor det netop er os, der skal have din stemme. Hej, jeg hedder Johannes Elmegilde Hansen. Jeg er nyvalgt talsmand for uddannelse i Nyt Centrum. Her i Nyt Centrum så går vi ind for, at elevernes behov bliver dækket i skolen, og at lærerne får en ordentlig uddannelse, så det er, at de kan uddanne eleverne på en ordentlig måde. Hej, jeg hedder Jonas, og jeg er talsmand for miljø her i Nyt Centrum. Jeg står blandt andet ind for, at vi skal bevare den danske natur og det danske miljø. For hvis vi ikke har et dansk miljø og et dansk natur, som vi kan give videre til vores børn, hvad har vi ellers? Mit navn er Mads Oppekjær. Jeg er nylig valgt talsmand for integrationspolitikken her i Nyt Centrum. Og i Nyt Centrum er menneskekærlighed meget i fokus. Så derfor vil vi sørge for, at asylansøgere de bliver behandlet ordentligt, imens deres sager bliver afgjort. Det gør vi blandt andet ved at give dem gensidig respekt, danskundervisning og mulighed for at deltage i samfundslivet, mens de venter.